Yes! Først og fremmest sker der det, at vi har 360 glade ungdomsuddannelseselever her, som render rundt og har det fantastisk skægt, og så lærer de også noget samtidig med. Det handler om at lære at bedrive innovation. Hvordan kan man få nye idéer sammen med andre mennesker? Jeg ser mulighederne, fordi vi får fokuseret på et centralt emne for en række unge mennesker, som på en eller anden sæt er selvfølgelig motiveret. Ellers var de jo ikke kommet hertil i dag. Vi skal gennem 3 faser. Gul, grøn og rød fase. Så vi har også en tredje mand, der er rød, men han er lige ude at rende lige for tiden, så vi er kun os 2 lige nu. Vi vil prøve at reducere skoletasken, den normale skoletaske, så at vi får lavet en computer, hvor i stedet for at man har sin normale skolebøger med, som man ofte glemmer osv., så kan vi få lavet dem elektronisk. Vi har set rigtig mange gode idéer. De har virkelig arbejdet godt med det materiale, de har fået stukket i hånden. Og det er dybt imponerende at se, hvor meget de giver sig i den her proces her. I år mere end nogensinde før. Jeg håber, man kan se, at jeg ser glad ud, fordi det her er simpelthen altidens dag, både for os og for alle dem, der er med i det, som kommer udefra. Vi har prøvet det før, og vi har kun fået positive tilbagemeldinger. De har lært en masse, og de har haft det sjovt, og så kan det jo ikke være bedre. Fantastisk. Det var alligevel sjovt. Ja. Ej, det har det. Og så har vi også haft en god coach, vil jeg sige. Ja, altså, hvordan man får en idé, og hvordan man arbejder med den. Ja. Det skal måske også bruges på et produkt, når vi stiller op til Young Enterprise. Er det noget, du tror, vi vil se brede sig ud til de andre universiteter, sådan tiltag her? Altså nu er HIH jo meget, meget innovativt, og jeg kunne håbe og ønske, at det var udbredt i langt større udstrækning. Men jeg må jo erkende, at det her det er noget af det bedre.